Selv, Bingo. Tak. Jeg finder lige nogle skaller. Skaller med små baller. Bluey! Mand, jeg må være faldet over bord. Hvad er der, Bingo? Det er en voksen. Vi spiser ham! Wow, stop det! Ja! Bare rolig. Vi gør ikke noget. Jeg gør! Au! Au! Bluey, du må ikke bide ham. Voksne hører altså ikke hjemme på Tæppeøen. Kom nu! Jeg vil bare tilbage til mit skib. Nå, men du kan bo hos os, indtil dit skib kommer tilbage. Eller indtil jeg bliver rigtig sulten. I? Det må jeg sige. Har ser ret lækkert ud. Hvad er der til morgenmad? Hør her, voksne. Hvis du vil blive her på Tæppeøen, så må du arbejde. Op, op, op. Åh, mand. Det er snyd. Vi plukker vores egen mad her. Frugt. Nå, det ser nemt ud. Frugt. Det er en slange. Spøg væk fra mig. Spøde. Fisk. Spøde. Skidt med det. Fisk! Nå, sådan. Gulerod. Ja, nu er du med. Se lige, hvad han kan. Ush. Se ild. Voksne? Hvad? Au, min mås! Fisk! Ja! Fisk! Steg, steg, steg! Tallerken? Tak! Tag lidt rødbede! Åh, tak! En banan? Ah! Glem nu ikke salaten! Åh, for alle lækker, Bingo! Mange tak! Grøntsager!